Jeg vil gerne fortælle historien om Jul i Latinerkvarteret, som jo er den julesang, der for tiden er aktuel. Jeg har da hørt den både i radio og tv her på det sidste. Den er baseret på A Fairy Tale of New York af The Pogues, som jeg hørte i bilradioen engang, og jeg begyndte at tænke på den her skænderiscene, der er midt i sangen. Kunne den laves på dansk? Og jeg tænkte over det i løbet af køreturen og fandt ud af, at det kunne den sådan set godt. Så da jeg kom hjem, så skrev jeg den ned og digtede faktisk resten af sangen fra midten. Og så er det sådan, når man skal udgive og optræde offentligt med noget, som er en version af noget eksisterende, og det er det her jo, det er en dansk version af Fairy Tale of New York, jamen så skal man have tilladelse fra ophavsmændene, og de skal have en indspilning, de skal have den danske tekst, og de skal have en direkte ord for ord oversættelse fra dansk til engelsk. Fordi den anden vej, det kan ikke lade sig gøre at lave det ord for ord. Der er nogle rim, og der er nogle versefødder og sådan noget, der skal passe, og desuden så har jeg tilpasset den, så den foregår i Danmark, i Aarhus faktisk, i stedet for i New York. Så det er en helt anden sang, men stadigvæk er det The Pogues idé. Så de fik teksten på dansk og engelsk, og en indspilning af den. Og så ventede jeg. Jeg ventede i alt 1,5 år. Men så kom meldingen, at Shane MacGowan og Jeremy Finer havde sagt god for den. Og jeg må sige, at tanken om, at de har siddet og læst mine ord og hørt min sang, og så tænkte, det er sgu godt det der. Den har jeg det rigtig fint med. Og jeg er også glad for, at jeg nåede at få tilladelsen, før Shane MacGowan døde. Det var sidste jul i 23, han gjorde det. Sangen blev udgivet i 22. Så sådan er den, og lige for øjeblikket, så bobler Jul i Latinerkvarteret på DK4. Og hvis den kommer ind på listen, hvis der er nok, der stemmer, så debuterer den på selve listen her mellem jul og nytår, så har den maks 6 uger på listen. Og man siger jo, at julen var lige til påske. Jeg kan regne ud 6 uger fra mellem jul og nytår. Det bliver en gang i februar, så jeg kan ikke helt love til påske. Men hvis I stemmer nok, så kan vi få julen til at vare til februar. Og det gør man ved at sende en sms med teksten top JG til 1214. Top mellemrum JG til 1214, og I må gøre det lige så tit I vil frem til på torsdag. Glædelig jul, og husk at høre Jul i Latinerkvarteret.